Jo, allesammen, der er Harmon her, og i dag så vil jeg gerne lave en videoblog omkring, hvad der er sket i mit liv. Hvis nogen af jer kender til det endnu, så er det, at jeg går på UCN som datamatiker, og jeg har allerede startet på mit fjerde semester nu. Og efter næste, de her to semestre, der kommer nu, efter dem, så bliver jeg faktisk færdig med min uddannelse, og så bliver jeg datamatiker. Så det, der handler om nu, det er, at det, jeg skal gøre, det er at lave specialisering i det her semester. Og det handler omkring, det er, at jeg skal selv finde på en form for specialisering, en form for ting, jeg skal lave, eller noget, jeg skal undersøge, eller noget i den stil, som jeg så skal prøve at fremlægge omkring, og beskrive lidt mere omkring, hvad for noget er det, jeg skal lære, og hvad for nogle ting er det, jeg har lært, og hvad for nogle ting har der været svært, osv. osv. Det, jeg har gjort, det er, at jeg har skrevet, at jeg gerne vil lave en videoblog, eller ikke en videoblog, undskyld, bare en almindelig blog, hjemmeside, lidt ligesom blogger.com, men det er ikke helt det samme, man hedder krav, jeg gerne vil have til dem. Og det er så der, at jeg har snakket med min vejleder omkring, hvordan beskrivelsen skulle være af den her specialisering, og der var det, han snakkede om, jamen, du skal lige finde ud af, hvad for en krav, der skal være til det, og hvordan skal videobloggen være, og sådan noget der, med hensyn til funktionalitet, tid osv. Og, så videre. Og den skal selvfølgelig passe ind med den tid, der er til det her semester. Undskyld. Så det man skal tænke over nu, eller det jeg skal tænke over nu, det er, at jeg skal finde et, hvad det hedder, kursus, et online kursus, som jeg har fundet også faktisk, hvor, som lærer mig omkring at lave en videoblog. Og så er det, jeg skal finde nogle krav til det, hvad for nogle ting jeg skal lave med det, og dertil så prøver jeg på at, ligesom at ændre i selve, hvordan processen af det her læringsproces, det her semester skal foregå, den her beskrivelse af specialisering, fordi at han sagde også, at man kunne, at det er meningen, at igennem undervejs her, så handler det om at skulle kunne finde ud af at iterativt ændre i sine beskrivelser, og prøve at finde ud af, hvad for noget har virket, hvad for noget har ikke virket i forhold til de læringsstile og mål, jeg har for mig selv. Så det er for noget af det, som jeg skal lave nu også. Før i tiden, inden jeg havde overhovedet afleveret den, så var det, jeg tænkte på, at jeg skulle sælge den. Altså jeg havde lavet en hjemmeside, gør den attraktivt, og så sælge den. Problemet med det var, at jeg ikke umiddelbart havde en kunde, som jeg skulle for eksempel snakke med, hvor at personen så kunne, eller så kunden kunne sige, hvad for nogle ting, jeg skulle have med i den her hjemmeside her, for at gøre den attraktiv. Så derfor så dropper jeg den idé med at sælge den. Selvfølgelig så, hvis jeg laver noget, så kan I altid skrive til mig, hvis I gerne vil have, at jeg laver noget til jer i hvert fald. Men i hvert fald, lige nu, så er det i gang med at lave en videoblog, eller ikke en videoblog, bare en almindelig blog, og så er det, at jeg skal finde nogle krav til den nu. Jeg har fundet et kursus via Udacity, som hedder Web Development, og dertil, der er det, vi bruger Google App Code, tror jeg det hedder. Der kommer en link ned i beskrivelsen til selve kurset, hvis nogen af jer gerne vil tjekke det ud. Og det skal så siges, det på engelsk selvfølgelig. Og så er det, at jeg har lavet en tidsplan over, hvordan jeg skal have lærer der for nogle ting, jeg skal bruge tiden på osv. Det har jeg også lavet. Og derudover, så er det, jeg gerne vil have, at I følger med på min videoblog, hvis I gerne vil vide, hvordan jeg ligesom følger på det her semester her. Hvis I gerne vil det. Og jeg vil også dokumentere de her læringsmål, læringsstile og de her metoder, jeg bruger til at lære mig selv. Og igennem den her kursus her. Og hvordan jeg vil bruge tiden generelt på deres semester. Og så er det, at jeg også vil prøve at på en måde gå igennem de her processer, der skal gå igennem i den her kursus, online kurset. Så det kan være, at jeg kommer til at lave en livestream eller et eller andet video, hvor jeg går igennem de processer, der er for at kunne lave en ikke en webblog, men den der er i Udacity. Så det kan I også holde øje med. Hvad hedder det? Og så selvfølgelig, så noget andet, som jeg har lavet, det er noget hedder en systemudvikling, eller jeg er gået til systemudvikling kurset her, også på fjerde semester, hvor at vi skulle lære omkring de forskellige udviklingsprocesser, altså hvordan man laver en software generelt, altså der er en agil og en plandreven eller en vandfaldsmetode, hvor er det sådan straight op til top til bund for eksempel, men iterativt der er det sådan, den kører igennem det samme proces igen og igen og igen, indtil det virker og fungerer. Så det er også noget, vi har lært, hvordan det fungerer.
Der har vi så snakket omkring, som jeg sagde før, iterativ og den plandrevne metode, eller agil, undskyld. Det hedder agil og plandrevne metode. Og der er nogle forskellige begreber og måder at sige det på, og det er lidt svært at ligesom snakke om det, uden at det bliver måske for kompliceret, men lad os sige på den måde, at der findes nogle forskellige roller og forskellige artefakter, som det hedder, hvor at der er nogle forskellige metoder til at definere de forskellige ting på, som er i de her agile og plandrevne metoder. For eksempel så er det, skal jeg snakke omkring, hvordan man har lavet en kravspecifikation, hvordan man sørger for, at koden den bliver god at bruge osv. osv. Sådan noget der er det, snakker vi om hele tiden. Og så har vi været over i virksomhed. I vores tilfælde har vi været ved EG, hvor at vi har snakket lidt omkring Dynamics AS, som er en platform eller et system, hvor at man kan lave nogle ERP-systemer, altså nogle et system som en forretningssystem, som gør at man kan sortere i forskellige ting. Og eventuelt for eksempel et pakkesystem, et tøjsystem eller et et lagersystem, sådan noget den stil der. Det er sådan noget man kommer til at man kommer til at bruge Dynamics AS til. Og det er sådan umiddelbart det, som er på agendaen. Og så er vi snakker med AG, hvor de snakker omkring, jamen det vi bruger den til, det er at vi skal at vi skal lave systemet om, sådan at kunden kan lide det. For eksempel så mener jeg faktisk, at en af deres partnere, det er Coop, altså dem, som har der produkter, forskellige produkter, madprodukter, dagligvarer, alt sådan noget der. Og det har du jo lavet over, alle de produkter der, og det er altså det, som Dynamics AS hjælper med, som EG også prøver at modificere, så det kan hjælpe dem med det. Undskyld. Jeg har været syg de seneste par dage, så jeg har haft det travlt med at, ligesom at følge op på det, jeg har lavet. Men i hvert fald, det er en af de ting. En anden ting, det er, at man kunne også have Android, databasesystemer og systemadministration som valgfag til vores fjerde semester. Jeg valgte så kun at have databasesystemer og det kursus, der, som jeg har haft online af. Og så er det, at jeg, men der var en hel liste af de forskellige ting, man kunne have valgt. Men det var kun de tre, der blev meldt ud, at der var udbud til, fordi at det var os, der ligesom skulle vælge, hvad for nogle af de her rigtig mange udbud af kurser, der man kunne have taget. Og det var det de tre, der vandt. Så det var i hvert fald vist om skolen. Så det næste, det er noget omkring, at jeg skal finde arbejde, og jeg skal finde et praktik, som er ulønnet måske også. Begge dele vil være fedt. Og der har jeg snakket med nogle forskellige steder, og forhåbentlig så kan jeg finde et praktikplads, ulønnet praktikplads, fordi det er en del af det femte semester. Fordi femte semester, som er sidste semester, der skal jeg i praktik, og forhåbentlig så finder jeg et praktik på en eller anden måde. Der skal jeg ligesom snakke med forskellige personer, forskellige firmaer, som allerede har haft en uddannelse i datamatikere. Så derfor så er vi nødt til at finde ud af, jamen, hvordan skal vi lige sætte det op, og jeg skal i praktik hos dem, og hvordan læringsdelen skulle være, og sådan noget der. Så det er noget af det, vi skal lave. Så tager vi lige noget like her. Så det er en af de ting, jeg skal finde ud af, hvordan jeg gør. Og selvfølgelig så kommer det også på, jeg kan også finde noget frivilligt arbejde, for det jeg er ude på lige nu, det er at skrive mine ansøgninger og skrive mit CV med lidt mere ud. Lige nu så er det, jeg har været med til forskellige conventions som frivillig person. Og det hjælper lidt, men jeg vil gerne have haft noget mere praksis erfaring med alt det her, jeg lærer. Så forhåbentlig så er der nogen, der gerne vil have, at jeg kommer med i deres firma frivilligt og hjælper med dem med at lave nogle forskellige ting. Jeg har allerede gang med et projekt. Jeg vil dog ikke snakke omkring den lige nu. Hvor jeg laver lidt WordPress og lidt softwareudvikling til dem, men det er ikke så meget endnu. Så det skal jeg nok forklare lidt mere omkring, når tiden kommer. Så det næste, det er, at jeg faktisk skal med til KoyoCon, som er en anime og manga convention, eller messe på dansk.
og der er det, jeg skal være med i event-teamet. Og det betyder faktisk, at jeg skal lave de forskellige begivenheder, der er på det, den hedder messe der. Så det bliver mega fedt at være med til. Og hvis I kender til det, så kommer der en link ned i beskrivelsen til alt information omkring det. Så det næste, det er, at jeg selvfølgelig snakker omkring, at jeg arbejder frivilligt på Matematikcenteret i Aalborg. Der er det så, at jeg blev opgraderet, eller man skal sige på den måde, eller forfremmet, det ved jeg ikke, om man skal kalde det, men nu arbejder jeg som projektleder derovre. Snart, ikke lige nu, men det gør jeg snart. Og så ender det med, at jeg også kommer til at få travlt derovre. Så det bliver mega fedt at, at være projektleder derovre, og så få prøvet det af. Og det vil jeg også skrive i mit CV selvfølgelig. Så et eksempel CV, som I kan se, som jeg har lavet, det kommer ned i beskrivelsen. Også hvis I vil tjekke den ud. Og forhåbentlig så kan I bruge den til noget. Det næste, det er også, at jeg også arbejder i vikarbureau. Eller, jeg har tilmeldt mig vikarbureau, har der sagt. Så forhåbentlig så er det, at vikarbureauet kan hjælpe med at finde et job også via den vej. Og på den måde måske også, finde en praktikplads, hvis det var. Det er selvfølgelig ikke det, man bruger det til, men forhåbentlig så kan jeg via firmaet finde et praktikplads på den måde. Så det næste, det er, at jeg har i gang med at lave en brætspilsklub. Men ikke bare det, jeg vil også gerne sørge for, at jeg kan udvide det til at bare være en almindelig nørdeklub på mit eget kollegie selvfølgelig. Så der er jeg også travlt med at finde ud af, hvordan jeg skal sætte det op. Men det kører altså selv nu, og det er mega fedt at se. Eventuelt så forhåbentlig så kan det være, at jeg kommer til at lave noget derovre i hvert fald, som er måske lidt mere sjovt for både børn og voksne. Det næste punkt, det er, at jeg regner med at lave en applikation på et tidspunkt, som har noget med min hjemmeside at gøre, altså internet-guiden.dk. Fordi formålet med den, det var jo, at jeg skulle vise gratis og lovlige ting på nettet, og for eksempel musik og programmer osv. Og det er sådan noget, jeg gerne vil ligesom lave en applikation til, så forhåbentlig folk kan bruge det til noget. Og hvis det var, så kan det være, at jeg kan tjene penge på det. Det ved jeg ikke, det er ikke det, der er formålet med det, men forhåbentlig så kan jeg i hvert fald få lidt mere erfaring via den vej også. Så det næste punkt, det er, at jeg skal lave en håndøje på kanalen. Så det, jeg vil gerne lave på den her kanal, det var at lave en sådan opdatering. Jeg ved ikke, om det skal være en daily blog, men jeg kommer til at lave en blog på en eller anden måde, hvor jeg dokumenterer det, jeg laver for næsten hver dag. Hvor jeg så kan summere det op på en uge eller sådan noget der. Jeg ved ikke helt, hvordan format jeg skal være på det, men jeg håber i hvert fald, at vi kommer til at bruge det til noget. Så det er i hvert fald det, jeg tænkte på at lave. Og så umiddelbart, så på den anden kanal, som jeg har kommet til tilbage, der vil jeg også selvfølgelig prøve at opfølge med nogle slide cooper videoer. Og forhåbentlig, så kan jeg også få tid til at lave nogle videoer derovre på den anden kanal. Og jeg tror, hvis det var det i hvert fald, lige indtil videre. Så jeg håber ikke, at den har været alt for lang, den her videoblog, og jeg håber, I forstår, hvad jeg snakker om. Der er nogle forskellige emner, der ligesom bliver smidt rundt lige nu, og det er også lidt rodet for mig lige nu, mest fordi, at der er så mange ting, jeg skal holde styr på. Men forhåbentlig, så kommer det til hele til at løbe op og gå op i det hele, og det går som smurt brød, som man siger. Så det var vist det. Jeg håber, at I finder et praktikplads, og igen, hvis I gerne vil hjælpe mig med det, så skriv endelig til mig. Al information kommer ned i beskrivelsen, så jeg håber, at I vil hjælpe mig med det i hvert fald. Og så yes, jeg vidste det, og jeg vil gerne sige rigtig mange tak, fordi I har set med, og vi ses den næste gang. Peace!